Kom så lidt sko. Jeg kan se, der er stemning for pakker. Okay, Gunnar har et spørgsmål. Hvem er der egentlig af playerpicks, vi kan få? Det har jeg faktisk overhovedet ikke tjekket op på. Okay, der er Lozano. Fint nok. Så får vi Lozano. Velkommen til Anthony. Faktisk rigtig dårlig. 80 pace CB. Kan man heller ikke bruge sådan noget. Sejt hår. Men er han god? Er han god, gutter? Koster det 100k, ham er en bumsmand? Jamen, så tager vi da ham. Jeg aner ikke, hvem han er. Jeg ved bare, han er meget, meget sej Elvis-forsyre. Det er sygt nok. Ham tager vi da ham, klunkemanden her. Kom så, Lozano. Jeg kunne så godt bruge Lozano som supersop. I vil alle sammen ringe. Vi tager ham her. Så har vi en chance tilbage. Prøv at se lidt ud på folket derede. Kom så, Lozano. Yes! Så vi fik solemanden. Tillykke, Dan Kling. Tillykke med elendige player picks. Endnu en gang. Er vi klar? Vi åbner 100 kopakke. Vi går bare ind til det, vi lige lavede iskold. Bum bum. Walkout. Yes, det er walkout. Okay. Okay, Kreuz. Tysk, ja. CB, ja, så ved vi det i hvert fald ikke, kan få noget, der er godt. Eller hvad? Vi får Hinterberg. Yes! Okay, hvad går du for? 13, jeg troede, han gik for 100. Bruno går heller ikke for en skid. Okay, syret nok. Syg pakke. Er vi klar? Var det Walker? Det så jeg engang. Yes. Banega. 83 pace. Eller 63. Let's go. Altså, vi har altså gode pakker tilbage. Det er altså hype. Det er så længe siden, vi har haft okay spillere. Eller vi har haft okay pakker. Det er ikke Walker, nej. Okay, er klar? Det er nu. Husk at B. Nej. Rui Patricio. Let's go. Kom nu, Lozano. Det er ikke engang walkout. Kæft en nar. Anthony, hvad går du for? 0k. Okay. Hvad er det for en klunker? Der begge to har budt 69k. Og for mig til 200 koster 69. Og så koster han 11. Så er det bare bumsmænd ude i chatten, der pranker mig. Ikke med snak. Vi lader som om det var pevkøren, der åbner pakken. Kom nu, pevkøren. Jeg så ikke, om det var walkout. Italien, målmand. Hvis det ikke var walkout, så ligger han dig, altså. Det var det, men hvad er det der? Hold nu op, EA. Nu boller jeg dem i røven. Forstår du, hvad jeg mener? Jamen, altså. Food Champions Awards. Og der har han altså gemt dem til os. Guld 3, godt spillet. Det mener jeg, det er fremragende, det der. Ja. Er vi klar? Vi kører. Consigli. Ja. Gamle dreng. Så går vi direkte hen til en Vardy party. Mkhitaryan, det er bedre end jeg fik. Du får bedre playpick til guld 3, end man gør i Elite 1. Nu boller jeg dem i røven. Forstår du, hvad jeg mener? Lad os åbne pakker. Hvad får vi her? Vi får Visca. Ja, jeg gemmer bare der, så kan vi ikke se dig der, bror mand. Kom nu, Lozano. Tavernier? Yes! Er det Kramer, du vil have? Bombe Spille? Vil du have Clark? Vi har mig Tavernier her. Jeg ved ikke engang, hvem det er. Jeg ved bare, han pisser ringe. Forstår du, hvad jeg mener? Det er walkout. Tillykke med at få walkout. Det er altså ikke alle, der gør det. Det er altså ikke alle. Okay. Ja. Den gode gamle Auba. Ham har jeg faktisk pakket rigtig, rigtig mange gange i mange år i streg. Så mig og Auba, vi har en eller anden kemi der. Swabby for you, my friend. Hold kæft. Uruguay, CB, Godin måske? Nej, en eller anden bumsemand. Velkommen. Godin? Det er Gudinski. Gudinski Binski. Det er næsten walkout. Özil. Han var god for 15 år siden. Kan flere pakker. Flere pakker. Flere pakker. Tidemand. Tobias. Har en tidsemand. Nå, er vi klar? Nu har vi chatten. Food Champions, vi starter med the big one. Come on, man. Guld 1 eller 2 eller 3. Hvad er det? Guld 2. Det har jeg hørt, det er faktisk det, der kan noget. Kom. Vi får Consigli igen. Kom så, let's go. Jamie! Så tillykke med Vardy Party. Tillykke. Kæmpe stort tillykke. Rüdiger, velkommen til. Og vi har det godt, jeg har det klasse. Jeg er lige blevet klippet i går. Så derfor jeg føler mig sådan lidt mumset. Walkout. Ja, det er walkout. Guld 2. Spansk. Man ved bare, så snart det er spansk, så kan man lige skal bare gå i seng. Man kan lige så godt bare gå i seng, så snart det er spansk. Så får man ikke særlig meget lyst til at sige, hej, min Jan Kreuz. Okay, hvad tager vi her? 1, 2 eller 3. Vi tager 2. Godt chat, der er vi enige. Wow, vi har nogle pakker herinde. Hvad sker der her? Er det forbindelsen, eller er det spillet, der er gået i hakke bakke fra? Vi kører videre. Jeg tænker på, jeg har ikke fået min morgenkaffe i dag. Let's go. Og det mener jeg, at de er virkelig blevet pis.
De er virkelig blevet ringe. Det synes jeg godt nok, de er. Nå, let's go. Det var ikke en særlig god pakke. Rille skulle da ikke ringe. Det synes jeg. Jeg synes, Rille er elendig, og de spiller så ringe fodbold for tiden. Det har de gjort lang tid nu. Jeg synes virkelig, de spiller ringe. Og jeg ved godt, jeg træder på mange af jeres følelser, for der er mange af Rille-fans, men de, prøv at høre her. De er jo blevet ringe, Rille. De spiller jo ringe. De er ringe. Altså, det synes virkelig ikke, de... Og når jeg kigger på deres hold, det er sådan uden Kristi, det er bare ikke det samme. Nå, vi skal ikke snakke mere om Spirit nu, Gud. Nu skal vi ind, og så skal vi pakke Vardy eller Lusano. Let's go. Ja, ja. Tavernier, velkommen til. Så går vi hen her, og så siger vi Lusano. Velkommen til. Vi får Weissmann. Eller hvem vil du have? Eller vil du have Soresco? Soresco. Ligeglad, vi tager Soresco. Aner ikke, hvem han er. Vi har altså en masse pakker her. Vi starter stille og roligt ud, okay. Det er godt at se. Håber, du har det godt. Hvem er det, du fan af? Jeg er fan af United og Brøndby. United og Brøndby. Ja, Zlatan har The Spirit, det har han. Og så er han bare så sej. Altså, han er så sej. Og man ved bare, har man ham på holdet, så skal du nok vinde. Du skal nok vinde, hvis du slatter fra på holdet. Han skal i hvert fald nok gøre et eller andet, der er godt. Det er helt sikkert. Mega pakke. Kom United. Hvor jeg streamer fra? Jeg streamer hjemme fra min mors og fars hus. Rafa. Dingofar. Jo, galt navn. Er vi enige? Dingofar. Og jeg har en YouTube-kanal, der hedder Dingofar. Let's go, Hubchat. Okay, er vi klar? Er det for en pakker? Kom nu, mand. Okay, er vi klar? Så kører vi. Walker, kom. Ej, bror mand. Jeg har åbnet 800 pakker for dig. Det kan ikke passe, at vi ikke får Walker. Det er jeg så ked af. Og vi fik virkelig også skralde player picks. Gnabry, hvis han nu bare ikke havde mistet ben, som han åbenbart har, ifølge lige, fordi han er blevet skildpadde. Hvad går du for? Hvordan får jeg ham herop? Jeg kan ikke få ham op. Det er 140.000 eller sådan noget. 100.000. Sådan der. Jeg troede, det skulle til Kvicksilver-rasser. Det var gode pakker jo. Men du stoppede, troede jeg, fordi de hellere ville have en Xbox-spiller. Nej, jeg kunne også godt spille Xbox. Jeg har også haft et år, hvor jeg spillede ren Xbox, hvor jeg gjorde det rigtig, rigtig godt faktisk. Så nej, det har ikke noget med det at gøre. Jeg valgte selv at stoppe, og det er der mange årsager til. Jeg valgte sgu selv at stoppe, og jeg er ovenud. Jeg vil faktisk sige, at jeg er decideret lykkelig over, at jeg har stoppet som professionel fysiker lige nu. Kom til Crown Sound Pyrokværn i Esup. Bror man, Pyrokværn, den kommer vi aldrig til at miste. Jeg kommer til at fyre den på stream, mere end jeg nogensinde har gjort. Fyre den mere, end jeg nogensinde har gjort, Pyrokværn. Det er rent skrald, det her. Tak fordi jeg måtte åbne. Kæmpe fornøjelse, bror man. Kæmpe fornøjelse. Vi fik rasser. Rimelig cracked, rimelig godet. Jeg gider ikke det her, jeg gider ikke. Det er sådan noget pis der, jeg gider det ikke. Kom, det er noget utroligt.